Se, nu åbner vi lige her. Og det smarte er sådan en fasan her, man kan lige åbne for den. Der, så kan man skære brystbenet af. Bum, der, der. Se, nu kan man faktisk se hele vejen ned igen. Undskyld. Okay. Så fortsætter maden ned gennem spiserøret, det løber ned under her. Bagom her, det der sidder her, hvad tror I det er? Det er hjertet. Det smarte ved et hjerte er det faktisk ligner et hjerte, ikke? Det er nemt at kende. I kan også se i forhold til en fasans krop, så er hjertet faktisk temmelig stort. Altså det vil jo svare til, hvad er jeres hjerte? Det er jo, hvad er det man siger, sådan en knyttet hånd, ikke? Og hvis det her, det var et hjerte svarende til et, I skulle have i kroppen, så ville det nok svare til, at man havde en håndbold derinde eller sådan noget, ikke? Se, det er altså hjertet. Så har vi lunger, lever, og så kommer vi ned her, hvor maden ender. Ned gennem spiserøret, så ender den ned i den her muskelmave, og det hedder, nu var den der, det hedder kråsen. Kråsen er en muskelmave. Den er hård som en kastanje, næsten. Og hvis man skærer den op, så skal I bare se noget snedigt. Kan du høre det allerede? Det er godt for knivene. Det er noget skidt. Det er præcis. Nej, det gør hønsefugle. Se her. Se, der har vi altså maden, der er kommet ned. Der sidder så også et havl inde i den. Det er altså ikke et, der har spist, men den er... Prøv at se her. Så små er havlene. Og når man skyder fasanen, så kommer der jo flere hundrede af de der små havl. De kommer ud som en sky. Størrelse med en fodbold. Så rammer hele fuglen, ikke? Hvis man er rigtig heldig. Se, der er altså korn, og der er noget af det her kløver, det er blevet mast. Men se her, der er masser af sten. Små, skarpe sten på her. Sten. Og den sluger altså nogle sten ned i maven. Finder noget korn eller noget andet grønt. Ned i maven med det, og så kører den her muskelmave. Og på den måde så får den malet maden og tykket den. Så kan den optage alle de gode ting i kroppen. Og alt det, den ikke skal bruge, det fortsætter så ud gennem de her lange ledninger. Tarmene. Og I kan se, at tarmsystemet på en fasan er meget langt. Det er det altid på en vegetar. Altså ikke på mennesker, der er vegetarer, tror jeg. Jeg tror ikke, de bliver længere. Men for alle vegetarer, der er tarmsystemet meget langt. Og det er fordi, at de skal bruge lang tid til at kunne optage de næringsstoffer, der er. Hos et rovdyr, som optager noget meget næringsholdigt mad, altså andet kød, der er tarmsystemet meget kortere. Så ender det hernede, bagi, her. Der kommer fugleklatten ud. På en fugl, der hedder det en kloak. Det gør det faktisk, det er en kloak. Og det er fordi, det hele kommer ud samme sted. Det kommer ud i en fugleklat. Og det er derfor, at hvis der lander en fugleklat på jeres fars eller mors bil, det vækker mere på, og så vil jeg gerne tørre den af, så råber de altid, nej, lad være. Det er fordi, at nogle af de her småsten, de følger altså med ud til fugleklatten. Så når man begynder at tørre fugleklatten af på bilen, så får man ridset den godt.